Hej alle sammen derude, og håber I har det rigtig godt, og jeg håber også, at I nyder sommeren, som er kommet til os jo, og er det ikke fordi den er på vej den anden vej, men den er her i hvert fald, og det er jo super skønt jo. Jamen så er jeg tilbage en tur med en ny video her, og i dag der har jeg gået ned i salen, og så vil jeg lave 3 spark sammen med jer, vise jer 3 spark i taekwondoen, som man selvfølgelig altid kan udvikle, også inden for, hvis man har en anden kampstil. Det kan man sagtens. Så jeg vil først vise sparkene. Jeg kan gøre det fra 2 vinkler, jeg vil gøre det sådan front, og så kommer jeg til at gøre det fra siden af, og vise sparkene i hvert fald. Så vi kan lige starte stille og roligt. Det første det er Apchaki, frontspark, hvor man trækker knæet lige op, og så rammer man med fodballen, så ser sådan her ud. Fra siden af ser det sådan her ud. Det andet spark er Baldondolio-chaki, hvor vi rammer fra vristen af, og hvor vi også trækker knæet lige op. Det sidste spark er Yop-chaki, sidespark, hvor vi rammer med siden af foden eller hælen, og det vil se sådan her ud. Det, som der kommer til at være rigtig vigtigt, som vi kommer til at snakke om, og der er lidt den røde tråd, det er også derfor, jeg valgte de her 3 spark, det er, at alle 3 spark, der løfter man knæet lige op. Så ikke fordi vi laver cirkler, men vi løfter knæet lige op. Det andet ting, det er rigtig vigtigt med overkroppen, at vi ikke falder sammen, og at armene ikke hænger helt herude, men at vi har armene tæt på kroppen. Og det tredje, som er rigtig vigtigt også, det er vores fodplacering. Både hvad vi rammer med, når vi sparker det specifikke spark, om vi rammer med siden, om vi rammer med vristen, eller om vi skal trække tæerne tilbage, og så ramme med tophuden af foden. Og så er det her standfod. Standfod er rigtig vigtigt i forhold til, at vi skal åbne op i hoften. Fordi hvis jeg skal lave for eksempel Baldondolio-chaki, hvor jeg rammer med vristen, og jeg ikke vender og drejer min standfod, så vil det komme til at se sådan her ud. Det ser ikke så godt ud. Det vil ikke være så godt. Det er heller ikke sundt for knæ og for hofter, for det er ikke en naturlig bevægelse. Så det vi skal her, det er, at vi skal dreje vores standfod, så hækken mere eller mindre peger den vej, hvor sparket også er. Så vi trækker op og drejer i vores standfod, så at vi åbner op på vores hofte. Men lad os lige spole filmen lidt tilbage, og så tage et spark ad gangen. Så vi starter med Apchaki. Apchaki, der er det rigtig vigtigt, en måde man kan træne det på, det er simpelthen at bare tage foden lidt ud, og så stille og roligt trække foden frem og tilbage. Og hvorfor gør vi det? Jamen det er simpelthen for at få ligesom det her signal ned til foden, at jeg vil egentlig gerne have, at du strækker foden lige om lidt, og så trækker du tæerne tilbage, fordi så rammer man med tophuden. Så sådan her. Og se fra siden af, sådan her skal placeringen være, når jeg laver Apchaki. Bum. Så det er en måde at gøre det på, at simpelthen at tage foden frem og tilbage, hvis det er, og så strække foden. Og den der træning med, at jeg får strukket tæerne frem og tilbage, så I kan se det bedre sådan her, at jeg får trukket tæerne frem og tilbage, så jeg sikrer mig, at jeg rammer korrekt. Så det er den ene ting. Det er ligesom en god opvarmning at gøre det på. Man kan gå en tur, så hvis jeg går herfra, kommer helt op på tæerne, og så går en tur, hvor jeg vender min vrist til at strække, og tæerne til at blive trukket tilbage. Det er også en fin øvelse i forhold til at give signal ned til foden, hvordan man ønsker, at den skal arbejde. Den tredje ting kunne være, hvis det er lidt svært i starten, det her med at få foden til at ramme korrekt, når først man er ude i stræk spark. Det kan være, at man fra starten af måske træner, at jeg har min fodplacering sådan her, hvor at jeg strækker min vrist, trækker min tæer tilbage, og så kan det være, at jeg holder fast i noget her, og så træner jeg sådan her.
Fordi nu er den allerede strukket, fodplaceringen er allerede sådan, den skal være. Når jeg så får styr på det, så kan jeg jo stå normalt, og så herfra gøre det samme, hvor at jeg får trukket foden tilbage, og strukket vristen, og trække tæerne tilbage. Ja, det er en rigtig god måde at træne optjagge på. Husk det her med kroppen, at kroppen den skal være stærk, armene skal være tæt på kroppen, ikke flyve rundt herude, det er også handler med balance at gøre. Og så stille og roligt herfra træne den. Bum, tilbage, bum, tilbage. Stille og roligt. Træn den her teknik med at trække knæet lige op hver gang. Og igen åbne bredt her, når vi laver optjagge, så kan vi ikke stå sådan her. Så måden vi åbner på, det er bare sådan, hvor den drejer en lille smule til siden med standfoden. Det er optjagge, og hvis I ønsker at vide mere omkring det, så laver jeg gerne noget med optjagge også. Men der kommer en video på et andet tidspunkt også, hvor jeg laver nogle andre ting, hvor vi kan blande optjagge ind til at kunne udføre det til en anden måde, og bruge det til en anden type spark. Rent effektivitetsmæssigt, også kampmæssigt. Det andet spark, jeg vil arbejde med, er Baldung Dolio-tjagge, hvor vi rammer med vristen. Og det er samme måde, at vi trækker knæet op som det andet. I gamle dage, så trækker man det op herfra cirkel, men så fandt man ud af med tiden, at man kunne sagtens faktisk trække det lige op, og så dreje hoften den der vej. Fordi kraften kommer jo af kroppens samarbejde, hvor vi drejer hoften, og vi har armene med. Så her, bum, og ned. Og det samme. Her trækker lige op, og drejer over. Så man forestiller sig, at man skærer igennem noget. Måden man kan træne det her på, det kan være lidt det her med balance nogle gange, det kan være svært. Det er jo for eksempel at holde fast i noget. Og så det her med, at vi laver måske, jeg kan lave 3 trin. Det ene er at tage den op, og så drejer jeg den over, strækker ud, sørg for at kroppen den er bag sparket her, trækker tilbage igen, den skal være øverst, og sætter den ned. Og så kan jeg gøre det samme den anden side, trækker op, trækker over, kroppen bag sparket, op, ned, her. Så hvis du skulle træne det, så her, afslappet, trækker op, stille og roligt ned. Samme til den anden side, og ned. Og det er igen vigtigt, hvor der er armene, fordi hvis armene er placeret, hvis jeg kan vise det, sådan her, så bliver det bare noget rod med balance. Ikke? Så prøv at holde armene tæt på kroppen. Ligesom, jeg plejer at sige til mine elever, at prøv at lade som om, at armen er klistret fast her. Det kan ikke bevæge sig. Altså, det sidder simpelthen fast her. Og så kan man jo sige, så er udførelsen jo meget nem. Det er en beskyttelse, for hvis der kommer et underspark eller et eller andet. Så det er Baldung Dolio-tjagge. Ja, træk ned op, træk over, spark ud, træk tilbage og sæt ned. Stille og roligt. Yes, Job-tjagge. Og det I kan se, der er lidt en røde tråd, det er det her med at trække ned lige op, og kroppen skal være stærk, arme tæt på kroppen. Og så at vi har en standfod, den der står på gulvet, at den drejer, for vi som sagt kan åbne hoften. Bare for at gentage det. Men Job-tjagge. Job-tjagge er lidt det samme som Baldung Dolio-tjagge. Det vi har anderledes, er det jo et sidespark, hvor vi rammer med siden af foden, eller med hænden, plus at ja, det er jo faktisk det, ikke? Det er et sidespark. Ellers er det faktisk ens, at vi tager fast her, at vi trækker op, krydser over, kroppen eksisterende på skal være op, det skal ikke falde ned, her, strækker ud, så for kroppen er med lige her, skal ikke være her,
Det skal heller ikke være her. Det skal være med siden til. Træk den hjem igen. Der kan man jo godt stå her nogle gange med noget balance. Eller sæt den ned. Den anden side, det samme. Trækker op, strækker ud, trækker over, kroppen lige og her. Og det kan man gøre rigtig mange gange. Når man får styr på det, så er det klart, så er det én bevægelse. Og det vil simpelthen være, husk ligesom en knæløft, det er det, der gør det simpelt. Så træk den lige op, ud og ned. Så her, lige op, bum og ned. Så håber I fik lidt ud af det, og måden jeg synes, at der er rigtig godt at træne det på, det er simpelthen det der med at træne også, hvis man sidder hjemme i sofaen, eller man er ude at gå eller andet, så lige være bevidst omkring det her med fødderne. At når jeg optjager stræk, sådan her, bum. Jeg kan se det skørt ud, hvis I går en tur ude på stranden, eller på en græsplæne, eller ude i haven, ikke? Så med palchak kan man lave sådan lidt, det er sådan her, det skal være. Så det her, det er jobchaki, balundoliochaki, jobchaki, balundoliochaki. Så lege med foden på den måde, at man får en bevidsthed omkring den motoriske forståelse signal, vi sender ned til foden, hvordan den skal bevæge sig. Håber, det giver mening. Og på et tidspunkt, jeg er lidt varmt inde i rummet her, så tager lige lidt vand. Det jeg så havde tænkt mig, det var, fordi både med Abchaki og Baldung-Dolio-Chaki og Job-Chaki, der kan man lave vanvittigt mange forskellige spark. Både, altså der er grundteknikken i selve taekwondoen, men så er der også kampen. Og man kan sige, at mange af de taekwondo-spark, især i kamp, kan være rigtig effektive, om det er i thai-boksning eller i kickboksning. Hvad end det er for en anden stilart, så kan man faktisk bruge taekwondo-sparkene. Da det typisk er meget eksplosivt, hurtigt, og der er meget kraftigt. Så det kan godt være en stor fordel. Og så kan man sige, at det er jo selve bevægelsen, den motoriske bevægelse. For eksempel med palchaki, med Baldung-Dolio-Chaki, hvor man sparker med bristen. Det kunne jo sagtens være, det kan man forbevæge sig til low kick. Det kan være mange forskellige øvelser, effektivitet i forhold til, hvordan man vil bruge sparket. Hvad er det, man vil ramme, og det ikke. Så ja, prøv det af, træn det, gå ned og snak med jeres træner om det, og endelig skriv noget derinde, hvis det er, I gerne vil have sådan uspecificeret nogle flere ting, eller har I spørgsmål til noget, så spørg. Det kunne være fantastisk. Så håber, det var en video, I kan bruge til noget, og så ses vi lige pludselig. Hej.